Lasse og velkommen til Trylletest. I dag skal vi kigge lidt på Synology. De er kommet med en D-station, der hedder DS413J. Ja, den ligner meget den foregående model. Der er ikke så meget andet at sige. Der er jo stadig tænder plugknappen her. Så er der en statusbar her, hvor den lyser grøn eller gul. Hvis den er gul, så er det fordi der er en fejl. Lagen, her kan man se om den er sat på lagen. Den lyser grøn, når det er. Her kan du se, harddisk 1, 2, 3 og 4. Så det er her, du kan se, om der er harddisk i, hvor mange der er i, og om de kører. Bagpå har vi LAN-porten. Så har vi USB til ekstern harddisk, hvis du vil have noget mere plads på, hvis du har fyldt den helt op. Kommer til, når du kommer ind, så er der en reset-knap herinde, man kan trykke på, hvis man vil have helt resetten til factory settings. Så er der strøm. Det er det almindelige 12 volts omformer, hvor du sætter strømkablen i her. Ja, vi kan prøve at åbne den. Se hvad der kigger her. To gode blæser, der ikke siger særlig meget. Den er meget, meget støjsvag. Jeg tænkte på, om vi lige skulle åbne op herind til. Prøv at se hvad der er herinde. Der kan man tage den her af. Det er så stål. Så er der de her base, hedder det. Det er her, du lægger harddisken ned i. Så er den en ud. Så lægger man harddisken ned i. Jeg har faktisk en harddisk her, vi kan prøve at lægge i. Så lægger man den sådan der. Så skal der skrues i her, der følger med skruer med. Der skal skrues hernede i siderne. 1, 2. Og den i midten skal I ikke. Der skal I bruge sig en anden lang skrue. Det er, når I skruer det fast til selve kabinettet her i siderne. Det er der, I skruer dem i. Det der så er, når man propper den i, så kører man ind, og så skubber man lige ind i hakket, så forbinder den selv herinde med SATA, og det forbinder den med strøm herinde. Og det er smart. Jeg synes godt, de kunne have lavet noget, hvor du ikke skulle til at skrue alt muligt. Det er det, jeg synes, der er sådan lidt ærgerligt. Men når du så satte den op i her, så kan du skrue den ekstra fast heroppe i siden med de lange skruer. Det er dem her. Så der er fire, og der er plads til, den kan tage op til 3 terabyte diske. Det er det, der kan være i den. Så det er jo, det kan blive til rimelig meget. Det jeg har at sige mere, det er, ja, der er jo ikke så meget andet at sige, at så skal der jo fyldes harddisk i, og den bliver jo rimelig tung, når der er harddisk i, men den skal jo ikke gå rundt og bære rundt på den. Så den vejer ikke noget i sig selv, så nu skal vi lige gøre det rigtigt her. Først ned med lågen her, og så ned med den her. Ned i sporet her. Sådan. Så den her, og så sidder der to skruer her, man kan bruge. Så der er ikke så meget i, når man først har proppet harddisk i, og skruet alle skruerne i, så det sidder godt fast. Så er det bare at sætte den til sit netværk, og så er det med at indstille. Det der følger med af ting, det er jo selvfølgelig skruer til de der base der, man skal bruge. Og så er der strømkabel. Der er faktisk også en strømkabel med, så man kan konvertere den om, hvis man... jeg tror, det er over England, de har de her store stik. Men der er strømkabel med. Så er der en CD med. Jeg vil så sige, at man går ind på Synology side og henter den sidste nye, for det kan godt være, at det bliver hurtigt forældet, det her. Det er det, der er at sige om Synology's disk station. Plastik. Her foran, hvis jeg ikke fik sagt det, hvor Synology-mærket er. Ja, fin... fint stilrene produkt, det må jeg sige. Jeg synes, det ser godt ud. Det er jo ligesom, vi kender dem, og selve softwaren, der følger med, er også stabil, og det er rigtig godt, og det er de kendt for. Så det var det. Hej hej.